Øst for Paradis, byens eneste artscinema, er i gang med en stor renovering med respekt for den flotte gamle bygning. Vi besøgte Paradisgade 7 og fik en rundvisning i byggerådet af direktør Ditte Dagbjerg Christensen. Ja, det er en kæmpe ombygning, vi har haft gang i her. Halvandet år har det taget, og det er jo lang tid for folk ikke at komme herind, så jeg vil, hvis nogen skulle have glemt det, så plejede man faktisk at komme ind på en virkelig snørklet måde. Man skulle ind, og man skulle lidt ligesom uden om nogle vægge og igennem en smal gang og uden om et stort uden om toiletkernen. Og det, der er sket i mellemtiden, mens der har været lukket her, det er, at det hele er blevet revet væk. Bortset fra en enkelt stump væg, så er det faktisk alle de vægstykker, som var før, de er væk nu. Det bliver et stort rum jo, pludselig. Det er nemlig blevet et stort rum. Og det vil også være en stor bar, vi så fylder det op med. Den ene side, den første side, man møder, skal være der, hvor man køber billetter. Og når man så bevæger sig rundt om den, så vil det være sliksiden, man møder her. Okay. Og café, bar. Ja. På den lange side hernede. Fantastisk flot. Og det, der så også vil åbenbare sig, når man går rundt, det er vores tapetserede udgave af James Dean-filmen her, Rebel Without a Cause, som har siddet på væggen længere tid, end nogen af os hernede kan huske. Og da vi skulle bygge om, var vi meget nervøse for, hvad gør vi med den? Kan vi tage den ned? Kan vi få den lige så stille listet af? Men den er tapetseret på. Og vi havde besøg af en op fra den gamle by, ja, for simpelthen at virkelig sikre os, hvad kan vi gøre ved den? Hvordan kan vi bevare den? Og han sagde, at det allerbedste, vi kunne gøre, det var faktisk at gøre ingenting. Han sagde, at hvis I lige støver den af, det er fint, og med en meget, meget tør klud. Men ikke noget med at lakere, ikke noget med at prøve at pille ned, ikke noget med at vaske. Så i virkeligheden har I bygget rundt om... Vi har simpelthen bygget rundt om den, der tilfældigvis plakat, sad der. Der sad der og har siddet der altid. Ja. Og det kunne lyde tosset, men det er simpelthen... vi gør, hvad vi kan for at bevare den her ånd, der er i Øst for Paradis. Og det her, det er et af de steder, hvor den ånd, den er helt konkret. Ja, så når folk de har været hernede før, de siger, nej, er den der stadigvæk, ikke også? Det håber vi jo, at de stadig kan huske den. Så er der også jeres vinduer. Der er faktisk blevet gjort et stort arbejde ud af, at altså det hele er renoveret, har været nede, og der er blevet sat nye radiatorer i, og varmen kommer ud af de her, som vi selvfølgelig også har gjort meget ud af, ikke bare er en dum rist. Og så har vi restaureret de her gerigter og sat rundt om. Og også, det var faktisk ikke alle vinduerne, der havde de her buer, men de er blevet skræddersyet til anledningen, og er lige blevet sat op i den her uge. Så... Nu er så spørgsmålet, hvornår bliver I færdige med det her? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Vi regner med at tage det brug et par dage inden vores åbning, som vi så vil holde officielt den 28. november. Spændende. Så det er for os, er det lige om hjørnet. Ja, men så kommer vi og besøger lige efter. Der er noget med nogle sjove lamper, der har været hernede, som jeg var lige ved at sige, er lidt unikke. Ja, altså. Men det er jo ikke sat op endnu. Vi vil jo rigtig gerne blande noget nyt med noget gammelt, ja, og så holde fast i så meget af bygningens egne historie som overhovedet muligt. Og derfor blev jeg jo voldsomt begejstret, da vores udlejer kom med de her lamper. Det er en original pH-lampe, som har siddet langs de her vinduer over nogle borde i forbindelse med en billardsalon, der var her. Og vi kan ikke helt finde ud af, hvornår de har siddet her, men de har måske siddet her fra 60'erne og op igennem 80'erne. Eller... Det er ikke en pH-lampe, jeg har set. Nej. Den er helt speciel. Det er ikke en af de mest almindelige. Nej. Ja, nu sagde jeg op igennem 80'erne, det passer jo ikke fra 78 var der jo biograf her. Men 60'erne og måske 60'erne og 70'erne, tror vi. Ja. Der er en 6 stykker af dem eller sådan noget, og nogle af dem har nogle buler, der skal rettes ud. Men vi håber, at de kan sidde inde i det her rum, i det det nedsænkede loft. Ja, spændende. Jamen, held og lykke med det, og vi vender frygteligt tilbage. Tusind tak. Til Øst for Paradis. Så vil vi gøre vores ypperste for, at det er klar. Og de nye lokaler.